Hej. Hej. Hej, hej. Vi skal bare lige ud, ja. Tak. Hej. Hej. Så mangler vi faktisk bare et hold. Så skal vi ind af. Går det godt? Ja. Ja, de varmer op af den der bakke der, mand. Der er ikke noget ude at se det. Nå, okay. Derhenne, der var... Jeg kan bare lige... Hej. Hej. Hej, hej. Hej. Og så har jeg fået slukket smøgen, det ser ikke så stævneagtigt ud.
derfor tror vi ikke, at det er der lave selv. Han er så dygtig. Ja, ja. Ja, vi har byttet lidt rundt, men det, så kan ham der komme med. Ja. Men det, jeg ved jo ikke, hvad så rækkefølge I startede Okay, med, så fint nok. du trækker bare videre, det er i orden. Og så venter du lige derovre på mig, så jeg skal lige tænke mig om. Ja. Jeg kan godt se, der er blevet fedtet her. Det er der nemlig. Så I ikke får en hest i hovedet? Jeg rød eller det blå? Jeg rød. Ej, det er jo eksemplarisk, det der. Hold da op. Nej, hvor var det flot. Applaus. Den er ikke Første er gennemført. Er det rigtigt? Udefra, ja. Kom, Ole. Tillykke. Uberhest. Flot, Tillykke. Rigtig dygtig. Sådan der. Dygtig. Wow. Så ikke bedre. Eller mere kan man ikke få her. Han er en diva. Kom nu. Der er ikke lagt så meget savsmuld, fordi vi som regel ikke bakker.
Men det vil være praktisk, fordi så mens de ude og mod Nu siger jeg ikke om et øjeblik mere. I har været meget tålmodige. Tak for det. Jeg håber først og fremmest, I har haft en rigtig god dag i dag. Vi har i hvert fald været heldige med vejret, og I så ud som om, da I kom i mål, at I havde hygget jer ude i skoven, haft nogle gode ture, og det har været sjovt at deltage. Vi har haft mange forskellige, og det har vi været rigtig glade for. Så på vegne af Roskilde Rideklub vil jeg i hvert fald gerne sige tak, fordi I kom, og tak for jeres gode humør, når vi har mødt jer ude på ruten. Det har vi været glade for. Det er jo også det, der gør lidt som dommer og arrangør, at man gider at gøre det igen. Det er, hvis at de deltagere, der er, har haft en rigtig god oplevelse ud af det, og det så ud som om, at I havde det. Er det nummer 344, Pia Nejsgaard? Og 310, Hanna Ungerkopf. Og vinderen med 90% er nummer 333, Vicky Olsen. Så er det med hele 82%. 76 Mette Aarup på Bessie. Det er ikke mig, men jeg er stand-in. Nå, vi voterer meget her. Men det er faktisk, fordi vi er så heldige, at der er to, der er vanvittigt gode, der faktisk har en del førsteplads. Det er med hele 83,33%. Det er 377 Vibes Schaflitski. Det var godt på Vi mangler en Vibe, jeg ved vi, hvem det er. Og det er nummer 394 Isabella Asklund. Det er nummer 396 Bettina Falk. Og så er det nummer 365 Pia Kuhlak. Nej. Det kan I være stolte af. Ja, det vil jeg også sige. Det vil jeg også sige. Det kan godt være, det ikke gik helt så godt, men det må du også have gjort, jo. Det var jo. Det må jeg have gjort alligevel. Så må vi lige bede om at få alle ryttere, der ikke er placeret heroppe. Se en medalje. Og så beklager vi stadigvæk den lange ventetid og diverse ting og sager, men vi øver.